Hvad? Bang! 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 Ah! Den skyder godt. Bang! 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 Kom så, bang! Det passer da godt, mand. Se der, bang! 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 Masser af penge. Ja, penge. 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 Money. Penge. Bang. De nåede næsten ikke komme. Bang. Det lægger lidt. Bum. Bang. Får jeg flere penge? Skal jeg med liv? Liv. Gør jeg ikke med liv? Nej, det glemte jeg lige. Fuck. Nej, jeg kan ikke købe mere. Jeg kan ikke købe mere. Nej, hvad har jeg lavet? Men jeg kan stadig ikke få mere. Skyde bedre og blive bedre. Men jeg kan ikke købe flere dimser. Oh no, I get not more things. Oh crap. I am not so good til engelsk. Om lidt røg jeg ned mine sokker. Hvis jeg ikke passer på, kan jeg se. Han vil æde mine sokker. He will eat my socks. You socks. Ew. I socks. And what you can see here is bang, and hard. Fuck af med den der. Ja. Bang. Ja, jeg var faktisk. Bang. Jeg kaster aldrig ikke mere. Bang. It's coming not så langt. Og der kom det der. Nu skal du altså slette den, Morten. Slet den nu. Så slettede jeg den. No. Bang. Ja, jeg lægger selv lidt til. Og så synger vi mens. Di. Hej Tom. Kommer der ikke snart noget til mig. Kommer der ikke snart noget fisse til mig. Kommer der ikke snart noget fisse til mig. Kommer fisse. Bang. Ouch. Bang. Det var altså en sjov sang. Jeg elsker den. Skal vi prøve en dag? Hvor det er, vi får en eller anden til at filme os, og så står vi. Kommer der ikke snart noget? Hvor mange danskere kommer til at se det der? Bang. Og nej Tom, jeg tror faktisk de går fra det igen med det samme. Det er sådan noget.
Hvad er det for noget crap det der? Forget med det. Forget med det, seriøst. Kom af med det. Seriøst. Jeg gider ikke se sådan noget shit lort der. Nå nej. What the fuck is that? Holy crap. It's shit lord. Come off with that. I will not see that more. Fuck that. Kom væk med det. Kom nu. I will not see it more. Jeg ved godt, jeg er dårlig til det. Stop, jeg kan grine med mig. Lad da være med at kan grine med min host. Lad da være med at kan grine med min host. Jeg ved godt, det lyder som en gammel dame eller en hest eller sådan noget. Men lad være med det. Vi bliver ikke engang helt færdige med den, tror jeg. Jeg tror ikke vi gad at filme, men gad vi det? Nej. Bla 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 bla. Bla bla.